Det tager sgu da længere tid for mig, når man plejer til at have krigsmaling på og alt muligt. Og bevares. Godmorgen, og... Jeg ved ikke, om det er godmorgen for jer, men det er godmorgen for mig. Jeg sidder her med morgenhår og er vågnet for en halvanden time siden. Klokken den er 10.36. 26 hedder det. 10.26. Og jeg sidder bare her og ser noget video. Jeg har lige snakket med Astrid, som jeg lige kunne se for et klip siden. Jeg snakker lige i telefon med hende. Nu sidder jeg og ser YouTube. Mathias har lige lagt en ny video ud, så den sidder jeg lige og ser, mens at jeg spiser det sidste af min morgenmad. Og så når den er set færdig, og jeg har spist, så går jeg i bad, og så skal jeg møde spontant med Astrid i dag. Vi snakkede lidt om det i går, men vi vidste ikke helt, om det blev til noget. Så vi skal rigtig hygge i dag og tulle rundt. Astrid, hun vil gerne i Jørnes, og så vil hun gerne give noget trikot. Så det tænker vi at gøre, så vi går ud i Jørnes på Østerbro, og så tager vi til Indre By og hygger os derinde. Jeg tænker lidt, at jeg skal ikke bruge nogen penge i dag, så jeg skal egentlig bare sådan med rundt og hygge sammen med hende og bare være social. Det har jeg sådan brug for. Så senere, der skal jeg hjem, gøre noget praktisk på computeren. Det er egentlig sådan lige hurtigt en start. Nu vil jeg sætte mig til at se Mathias' video, og så vil jeg spise, og så vil jeg gå i bad, og så giver jeg en optagning bagefter, så jeg ikke ligner lort. Så lad os skyde en god video i dag. Så har jeg været i bad, og nu er det også på tide at komme ud af døren, fordi jeg har, som sagt, en aftale med Astrid. Vi har aftalt, at jeg går hjemme fra kl. 11.30, den er 11.35, så jeg er lige 5 minutter forsinket. Det er ikke så godt. Lige hurtigt, så vil jeg lige vise jer, hvad jeg har lavet her den anden dag. Jeg har lavet en taske, som er hæklet. Og jeg er lidt mest stolt af den her side her, fordi der er det her mønster, eller ikke mønster, men det er sådan lidt mere blandet, hvor at jeg manglede stof. Så det blev jo lidt anderledes på den anden side, og så ja, hele har jeg selv lavet. Jeg har ikke lavet det ud fra nogen sådan opskrift eller noget. Det er tit det, man sådan gør, tror jeg. Men sådan har det ikke lige været den her omgang her. Der har jeg bare taget den på gefylen, og jeg kan ikke. Hvis der er noget, jeg ikke kan finde ud af, så er det faktisk sådan at hækle og strikke og de der ting. Men åbenbart kunne jeg godt finde ud af at hækle efter at have lavet den her taske her. Så det er jeg faktisk virkelig stolt af. Hende Astrid der, hun sagde, hun ville være før mig, men det er hun altså ikke. Så jeg sidder lige og venter lige nu ude foran butikken og håber lidt på, at hun er her i hvert fald om 1-2 minutter i hvert fald. Det håber jeg i hvert fald, fordi jeg synes, det er lidt akavet at sidde her. Der er folk, der vader forbi og glor på mig, mens jeg filmer. Og ja, det er også lidt sjovt. Ja, se mig. Jeg går på Østerbro. Men det er smart, at tage det kamera op. Hej. Sidder I fast? Godt. Ej, jeg tror, at det er seriøst, at det er så fast. Der er fandme godt lys her. Vi er helt gule. Det er en cola et eller andet sted, kan jeg godt mærke. Ej, det er sgu lidt skidt for i søndags. Ja. Er han mærke, ham der? Lidt for meget solskin her til mig. Ja, du har solbrillerne på. Jeg har jo ikke nogen. Har du ikke nogen? Nej, jeg har ikke nogen. Er du derhjemme, eller? De er stykker på ferien. Nej, altså racerbrillerne. Ja. Nå, vi sidder og vi har faktisk placeret os nede ved Gammel Strand, lige ved metroen, nede ved vandet. Har lige været i Sæv. Sagen er sådan lidt, at vi ikke vil bruge nogen penge på mad, men det har vi altså gjort nu, fordi vi er røvsultne. Så vi har lige været i Sæv, købt nogle spyd og
en fokasse. Nu sidder jeg bare lige hernede af solen. Og så har vi været i Gina, og vi har været i Jørnes. Og så faktisk på vej, da vi var inde på selve strået, så var der en, der hedder Luca, som stopper os. En på TikTok og spurgte, om vi ville være med i sådan et interview-agtigt, som han skal bruge til sin TikTok. Det var lidt spøjst. Lidt sjovt. Og han var mega sød. Han var meget sådan meget god at tale med. Han var ikke sådan akavet af de der ting, synes jeg. Så meget frisk. Ja. Luca, tak for snakken og det hele. Ja, ja. Cheers. Ej, det gør du. Altid de gode videoer, hvor du sidder og æder. Jeg er lige kommet hjem og har sagt farvel til Astrid. Sidst været nede ved Gamle Strand, hvor vi bare sad og fik lige lidt mad og en sludder for en slad. Og fik faktisk snakket i rigtig lang tid og i nogle timer, så det var vildt hyggeligt. Og bare sidde dernede, plus solen den skinnede lige da vi sad der, så det var virkelig, virkelig, virkelig perfekt. Nu er jeg så bare kommet hjem og har lige smidt de lange stænger op. Og kan lige ligge her i cirka en halv time nu, måske lidt længere. Og så skal jeg faktisk ud og undervise i Albertslund på noget, der hedder MFK. Jeg har været der før, har lige en intensiv træning med et hold, som er omkring 30 mennesker, dansepiger. Men det bliver rigtig nice at komme derud. Jeg tænker, at jeg tager cyklen med op på Nørreport station, og så tager jeg S-toget til Albertslund, og så cykler jeg så hen til danseskolen, for at det er så nemmere for mig at komme hjem. Det er i hvert fald min idé og tanke. Der er en hund, der galper udenfor. Spændende, om jeg når at spise, eller om jeg først spiser, når jeg kommer hjem. Jeg tror måske, jeg først spiser, når jeg kommer hjem. Så går turen til Albertslund. Hun skal cykle over på den der sti der. Ej, så mærkeligt. Der er to stier her. Jeg går på den, hvor man må gå. Og den anden, den er til fucking cykler. Det har hun så ikke lige fattet, åbenbart. Men jeg vil tage hen, undervise nu i en halvanden time, og så vil jeg tage hjem igen til Nørreport, hvor at Stev han så forhåbentlig kommer hjem, og så skal vi bare have en chillende aften sammen, som vi altid plejer, og så er det jo bare en dag igen i morgen. Tænker jeg i hvert fald lige, at jeg cykler derhen, nu jeg har 10 minutter, et kvarter til at komme derhen, så giver jeg jo så selvfølgelig en opdatering lige så snart, at jeg er færdig og... Pænt nøjeren. Jeg er lige stået af på Vesterport og vil bare tage toget herfra. Så er der en eller anden mand, han er gået forbi mig, og han flækker bare og griner, ligesom om, at han er kugleskør. Men han kigger på mig, og så han bare sådan flækker bare og griner og begynder sådan at sige alle mulige nøjeren ting. Sådan lidt splittet omkring, om han er skør i hovedet, eller hvad der foregår. Eller om jeg bare var fucking grim æg eller noget. Weird. Jeg er nu landet på Vesterport, og nu vil jeg egentlig bare cykle resten af vejen hjem. Så skal jeg bare hjem og have noget råbrød, eller hvis Dave har lavet noget mad, så er det da også bare fucking luksus. Jeg tænker ikke rigtig, at jeg får filmet derhjemme, men jeg ser lige i hvert fald. Men nu vil jeg hurtigt cykle hjem.